faktisk hjemme for arbejde i forgårs, fordi jeg havde problemer med at støtte på benene. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg startede med at komme hos John, da jeg havde fået en skade i mit knæ, og det har jeg fået for rigtig, rigtig mange år siden. Det er fordi, når det gør ondt dernede, så føler du smerten op for at holde ud. Så løfter man skuldrene og nakken og krummer lidt i ryggen. Ja, fordi det går op i ryggen. Så jeg kom til skade med mit ben for rigtig, rigtig mange år siden. Det er helt tilbage til 92. Og jeg blev opereret i det 2 gange og fik at vide, at jeg ikke kunne løbe mere. Altså det måtte jeg ikke løbe på det, så jeg løb ikke, og jeg begyndte så at cykle. Jeg begyndte så også at vandre og kom så til skade under noget klatring i 97. Og måtte så ind og blive opereret i mit knæ. Men så viste det sig efterfølgende, at jeg også har fået en skade i min hofte, som jeg så også skulle opereres for. Og jeg ville helst ikke opereres, fordi at det havde været sejt at bare kunne få mit ben til at fungere igen. Og så havde John så ude i den hvide by, der havde han 20 minutters prøvetid, så tænkte jeg, det kunne jeg godt prøve, og så se om det var noget. Og allerede under de der 20 minutter, der kunne jeg mærke, at der skete noget inde i mit ben, og især i hoften. Jeg havde det bedre efterfølgende. Og så meldte jeg mig med det samme, fik jeg så en ny aftale hos John, fordi jeg tænkte, så kunne det være, at jeg kunne undgå at få den der operation. John han gav mig en hel del behandlinger. Jeg kunne ikke helt undgå den operation, men forløbet med operationen har været meget bedre, fordi at John har givet mig behandlingerne. Det har gjort, at jeg nemmere er kommet tilbage og har fået min førlighed, fordi han ved siden af, at jeg er gået til kontrol på Bispebjerg, har givet mig behandlinger hele tiden, som har gjort, ja, at mit ben fungerer, og jeg faktisk løber igen, og at jeg kan cykle uden at have smerter, og jeg er hurtigere, som lægerne siger, at komme tilbage igen. De er overraskede, de havde ikke troet, at jeg havde fået sådan en ben og en hofte. Så det behandlingerne har gjort ved mig, når jeg kommer hos John, det er simpelthen, at jeg kan fungere i min dagligdag. Jeg har næsten ikke nogen smerter, og når smerterne begynder at vende tilbage, så ringer jeg, så får jeg behandlinger hos John. Og de har ikke kun hjulpet mig fysisk, de har også hjulpet mig psykisk. De har givet mig et større overskud. Jeg har også fået ryddet op inde i mig selv. Altså, de lig, som jeg har haft i lasten. Og simpelthen koble lidt på omkring træning også. Hvordan det så ligesom supplerer hinanden for dig. Ja, det er rigtigt. I forbindelse med, at jeg har fået behandlingerne, også der har jeg startet op på træningen. Og jeg har gået både til grundtræningen og så til powertræningen. Da jeg startede op, der kunne jeg ikke ret mange ting. Jeg blev guidet rigtig godt igennem det, og jeg fik også at vide under træningen, hvad jeg måtte og hvad jeg ikke måtte i forhold til, fordi at John han kendte de skader, jeg havde, så han vidste, hvor langt jeg kunne gå ud i det. Men den træning, og det er både grundtræning og powertræning, har gjort, at jeg har fået mere smidighed i. Jeg har nemlig også noget gigt i mine fødder, især en venstre fod. Og det har løsnet så meget op, så jeg faktisk er gået i øjeældre sko nu. Så den træningen kan jeg ikke undvære. Træning er et supplement til at få behandlingerne. Så jeg kommer aldrig til at elske den, men hvad er det, man siger? Jeg hader at elske den. Elsker at have den. Ja. Jeg kan heller ikke undvære den. Og kan du fortælle sådan lidt mere oplevelsen af at få behandlingen?
Altså hvad sker der inde i din krop og i dine tanker eller i dit hoved, når du får behandling? Altså fordi jeg kan få der, når i den side, når jeg bliver behandlet i, der kan jeg føle, at min krop den bliver delt. At den side, at der ikke er blevet behandlet endnu, at den ligesom ikke er en del af mig. Og så kommer der den her ligesom en rystende, kildrende fornemmelse igennem kroppen, som godt kan følges af en varme. Og så kan jeg tydeligt mærke, når der bliver løsnet op. Altså der sker et eller andet inde i, både en varme fysisk, men også der sker op i mit hoved nogle ting, som jeg bliver glad, men jeg ser også en masse farver. Altså der er mange forskellige farver, hvor ofte der starter det med, at det er noget rødt, og så er det ofte ender det over i noget violet. Der kan også være noget gråt indimellem. Og så får jeg den her enorme varme inde i kroppen, og jeg er også under behandlingen meget i starten, der rystede jeg jo rigtig, rigtig meget. Altså hele min krop, det var fuldstændig som om, at muskulaturen den blev løsnet op, og så jeg kunne simpelthen ikke styre det. Altså det var alt, der rystede på mig. Og jeg græd. Jeg har grædt ikke kun fordi, at det har gjort ondt, fordi at den smerte kunne jeg godt holde ud. Jeg tror, at det der er grunden til, at jeg har grædt, det har været noget af det psykiske, der er blevet løsnet op for derinde. Men jo, altså jeg kan stadigvæk under behandlingerne, sådan som den behandling, jeg har fået i dag, har jeg også fået nogle efterfølgende rystelser, fordi at der må have været nogle spændinger eller noget derinde, som der er løsnet op for. Og prøv bare at lade mig føre det ud. Ja. Også selvom der er en begrænsning. Og slip hoften. Og den her side falder helt ned. Og sådan som jeg sidder og har det nu efter behandlingen, der kan jeg mærke fra, at jeg frøs lige, da jeg rejste mig og var svimmel. Der er varm. Jeg føler virkelig, at jeg brænder i hele kroppen. Og har en rigtig varm fornemmelse. Og ja, jeg tror, det er det tætteste, man kan komme på at være lykkelig, som jeg er lige nu. Og det, sådan har jeg det faktisk efter hver behandling. Så er det så. Jeg har jo lige vist en behandling af Maj-Britt, og jeg har arbejdet med Maj-Britt i cirka 3 år, hvor hun kom faktisk halvkravende ind til mig. Og det har jo været en stor fornøjelse at få lov til, eller også en stor ære at få lov til at arbejde med Maj-Britt, selvom at hun har haft det rigtig, rigtig svært, og det har gjort ondt undervejs, men hun har holdt ved, og hun tror på og troede på, at den skulle hjælpe. At selvom det gjorde ondt, så havde hun også en oplevelse af, at der var fremgang. I hele det her forløb, der har jeg selvfølgelig behandlet hende rigtig, rigtig mange gange, men jeg har også i starten anbefalet hende at træne, hvor hun var lidt tilbageholdende med at komme i gang med at træne, fordi hun har gjort rigtig mange andre ting med løb og cykling og spinning og hvad hun ellers har lavet, og synes, at det var godt for hende, og det var nok, og det var det, der skulle til. Men jeg fik overtaget hende til at komme og prøve træning. Og det har vist sig at være et rigtig, rigtig godt supplement, fordi at træningen tager udgangspunkt i den måde, vi behandler på her på klinikken hos Prasosego. Og det har betydet, at hun har kunne se hele den her forbindelse mellem træning og behandling, at hun selv har kunne gøre noget.
og har kunnet tage træning med sig hjem og lave enkelte øvelser, eller et helt sæt af øvelser, for ligesom at komme sine smerter og spændinger til livs. Her hos Paso Seco er det jo både behandling og det er træning. Og vi er så også begyndt at åbne op for forskellige kurser for terapeuter, som er i forvejen uddannet i vores regi. Og vi laver nogle videreuddannelseskurser, der optimerer deres kunde og deres viden, så de bliver endnu bedre terapeuter. Vi har åbnet op for uddannelse, som er på begynderstadiet, og vi er begyndt at fylde vores hold op, som gerne skulle komme til at starte snarest muligt.